Ej, sikke en fin kage, du har lavet. Nej, det skal ikke ind i munden. Sådan. Ja, alt ser fint ud. Sådan. Så skal du bare ud og give den gas. Nej. Lidt mere. Nej. Nu bleger vi. Så er de hvide igen. Tag et stød til. Så er du så god som ny igen. Tænder for livet. Colosseum Tandlægerne.